6 stjerner altså til Marie K. Om al respekt for hende, nu skal vi altså til en vaskeægte verdensstjerne, nemlig Mika her bagved. Ja, for vi har fået lov til at få Mika her i studiet her til morgen, inden han skal give en koncert i Store Vega i København i aften. Og nu får du altså helt specielt kun for Godmorgen Danmark ser en særlig akustisk udgave af nummeret Celebrate, som er fra Mikas helt nye album. Så take it away, Mika. To the only place I know, where the trees I planted grow. I wanna come home. Want to get up, I feel better. Read up on myself together. I remember those two letters. We'll be okay. Everyone says now or never. I say only if it's better. Feeling like that this forever. Og det er altså i aften kl. 20 på Vega, at Mika han giver koncerten. Når vi vender tilbage efter nyhederne, så skal vi kigge lidt nærmere på det her. Jeg ved ikke, hvor habil en skiudøver du er, Cecilie. Jeg har stået meget på ski. Ja. Ikke hvert år, men jeg kan sagtens stå på ski. Jeg er sindssygt dårlig til det. Jeg har aldrig stået på ski. Jeg har haft ski på mine fødder. Jeg står på snowboard, og jeg glæder mig til at få en nybegynder-guided tur igennem, hvordan det er at være skiløber, når vi er tilbage efter nyhederne. Og jeg glæder mig til at se, at du laver øvelser, når man skal forberede. Øvelser, der går. Vi ses efter nyhederne.